hvad så er alle dem derude, som ser med? Det her, det er et free game på Steam, og jeg tænkte, at jeg lige vil prøve det. Så det virker meget spændende. Indtil videre, jeg kunne lige starte derovre. Så jeg tror, det er sådan et labyrintspil. Det hedder Way of Life eller sådan noget. Jeg glæder mig lidt til at spille det. Hvad kan man noget med dig herovre? Nej. Ja, jeg tror, det er meningen, vi skal gå herhen. Kan man gøre noget med de der døre? Jeg tror, vi skal tage ham der så. Hvad så er det så? Mange tak. Hvad laver du? Hvor kan du mig lige? Så går vi der bare igennem, altså. Det er lige meget. I'm feeling weak. I need to rest a little. Det er godt. Hvorfor kan jeg ikke gå over? Det er sådan lidt mærkeligt, jeg forstår det ikke helt. Hvorfor? Kan vi ikke gøre noget der? Måske skal man sætte sig på bænken. Det er ikke nemt, hvis man bare går igennem bag. Det virker godt bare. Tak, vi holder tilbage med den gamle mand. Tak. Jeg tror sgu, jeg til den lille dreng her. Hvad laver jeg her? Altså spillet indtil videre, det virker da spændende. Jeg er lidt væk, jeg skal lige holde øje med noget. Ja. Godt. Ups, det er ikke fedt, det der. Kan man sprinte? Det er da godt nok ikke bare ekstremt dårligt til det her. Hvorfor kan man ikke hoppe? Ej, det var da bare irriterende, det der. Nå, der flyver drager igennem. Det gør det da endnu sværere. Det er da så muligt, det her. Okay, jeg mixer lige sammen til, når jeg kommer derop.
Endelig kom jeg op. Hvad? Kæmpe donut. Yay! Var det vores spillet? Nå. Men altså, tak fordi I så med på det her lille free game her. Jeg håber, I kunne lide det. Og så vil jeg se jer igen en anden gang. Så vi ses meget snart igen. Det er mig, der lukker ned nu. Ses.